Sevilla er ganske suveræne på hjemmebane. 6 sejre, blot et enkelt nederlag hidtil i sæsonen. Nu kommer Malaga så på besøg. Malaga har ikke vundet på udebane, så umiddelbart så ligner det jo sådan en relativt sikker Sevilla-sejr. Ja, det kan man sige, og jeg kunne også godt tænke mig selvfølgelig at booste odds med en handicap-sejr, men jeg er stadig lidt nervøs, fordi det er et andalusisk lokalopgør, og Sevilla er ikke altid, de vinder så voldsomt stort igen, og kun en af de seneste 5 møder mellem de her to på Pizjuan er faktisk endt med en ren handicap-sejr. Så jeg vælger lige jagten på lidt bedre odds end det rene 1-tal, så prøver jeg Asian Handicap minus 1 Sevilla. Ja, jeg har også været nede at dykke godt i også, når jeg noterede mig, at Malaga, de er gode til at holde stand mod de store klubber. Vi husker jo blandt andet den der 0-0-kamp op på Camp Nou. Nu skal det så til Sevilla, der er som sagt, du siger, det her andalusiske lokalopgør i det, selvom der er bare 100 km mellem de to byer. Jeg kan ikke finde noget, og nu skal jeg rigtig godt betale ud over det rene ettal. Jeg tror, Sevilla vinder. De vil godt hænge på det i topstriden, så gengæld så smider jeg ekstra penge på det. Men ettal her for mig. Yes, så finder jeg på noget andet, som ikke har specielt meget med kampodds at gøre. Jo, det vil sige, der er lige en lille detalje her, fordi andalusiske lokalopgør fik mig til at kigge på, kan jeg vide, om der var tegn på vold i den her kamp. Og det er der, lad mig bekræfte. Der har været rødt kort i 4 ud af de sidste 6 indbyrdes opgør. Der er faldet et rødt kort i de sidste 3 indbyrdes opgør. I de seneste indbyrdes opgør, der faldt der faktisk 2. Det vil ikke undre mig, hvis de der temperamenter, de lynhurtigt kommer i kog. Så det eneste, jeg har behov for at nyde den her kamp, det er, at der kommer et stykke rødt pap op af dommerens lomme på et tidspunkt. Så rødt kort, ja, skal der klikkes af i boksen, og du skal ind og spille på kampen Sevilla, altså mod Malaga.